Alright, have a medicin, så det skal man jo ikke sige sådan. Når du kommer til en gris ind i højst gris, ja, det er meget forskelligt. Altså sådan de der... Sene, hun blev jo ikke så gammel. Hun blev... 5,5 eller sådan noget. Vi starter bare med nogle filme og noget papir, så kommer vi et andet folk. Ja, i gang.